Ja, vi går så småt i gang igen, og velkommen til dig, Sten Thyssen. Du er CEO i Audiences. Velkommen til. Tak, tak. Jeg tjekkede lige op på din aktie i går, sted 50 procent Det er da meget godt klart. Det er ikke så dårligt. Nej, det er super godt. Men nu glæder vi os til at høre lidt om, hvad, hvad, I laver og hvem du er, og så ja. du den her herfra, og så får du nogle spørgsmål bagefter. Altid. Jamen, velkommen til. Um, som sagt, mit navn er Sten Thysen. jeg er administrerende direktør i Audientes AS, og vi blev børsnoteret i uh, september, så der er gået lige godt et halvt år, og vi har netop, som mange andre, aflagt vores første årsrapport som børsnoteret virksomhed. Um, vi er en dansk teknologivirksomhed med målet om at gøre selvjusterende høreapparater tilgængelige for alle, der har brug for et i verden, det vil sige folk, der har det, vi kalder invaliderende høretag. Så vi designer og udvikler, og vi markedsfører den type produkter fra en base i Virum nord for København. Audientes var grundlagt i 2014 af en tidligere software-ingeniør hos Nokia, som havde indset, at der var et stort behov i verden for at hjælpe mennesker, som i dag ikke har en løsning for deres invaliderende hørtag. Så vi har været igennem en proces, hvor vi har konceptualiseret, udviklet og, og testet i markedet den type produkter, vi lancerer her senere i, faktisk i, i det næste kvartal. Vi står lige på tærsklen af. Øhm, det marked, vi adresserer, er, er et marked, der ligger egentlig langt væk fra Danmark. Det består af, af mennesker rundt om i verden, som typisk ikke har adgang til de samme muligheder for at få korrigeret et høretab, som man har i Danmark. Så når vi kigger ud i verden, så kigger vi faktisk indledningsvis mod Indien hvor vi har testet produktet gennem et par år og udviklet det baseret på feedback. Det er et marked, hvor der er 75 millioner mennesker med invaliderende høretab. Og når vi kigger lidt videre rundt om i, i den region, så ser vi nogle meget store markeder med lignende demografier og lignende behov for den type løsninger, vi kan tilbyde. Der er faktisk i dag 500 millioner mennesker i verden, der har invaliderende høretab, og WHO spår, at det tal vokser til 900 millioner, når vi kommer ud til 2050. Så man kan spørge sig selv, hvorfor sælger den nuværende industri egentlig kun 17 millioner høreapparater per år. Og det er jo interessant, fordi vi har tre af verdens største virksomheder inden for det felt i Danmark, som alle er succesfulde i deres egen ret. Men problemet er, at produkterne er virkelig er meget, kan man sige, dyr anskaffelsespris og det vil sige, at mange har ikke råd til at blive rundt om i verden. Skulle de have råd til at få et anskaffet, så har det, har også det problem, at der er et stort mangel på høreeksperter, der kan afhjælpe folks høretab. For eksempel i Indien er der én høreekspert ud af hver halv million indbyggere. Når man kommer i gang med processen, er den dyr, og den er kompleks, og det kræver specialistassistance, hver gang man skal have tilpasset og skruet på det typisk. Når man så kører produktet, er der høj vedligeholdelsesomkostninger med batterier og andre ting, der gør, at for folk skal de stadig punge ud med en 30-60 dollars per år. Det som folk gør så typisk, det er, at de finder nogle billigere produkter, man kalder lydforstærkere, som kan afhjælpe folks umiddelbare høretab, men de forstærker lydene ukritisk på tværs af hele frekvensbåndet. Og det gør faktisk, at for mange folk ødelægger det faktisk det, den hørelse de allerede har, der er ganske udmærket på visse frekvenser, men ved at forstærke ukritisk, er det faktisk en rigtig dårlig løsning. Det vi har gjort i Audiences er at udvikle en platform, der består selvfølgelig af software og hardware, og nogle teknologier, der gør, at vi kan indbygge hele den komplekse proces i et produkt. Så det produkt, vi tager til marked her i år, det ligner egentlig mere et headset. Og det er noget, som vi har testet med folk rundt om i verden. Er det en formfaktor, de godt kan acceptere og respondere til positivt? Og det gør de. Så det vi har lavet er faktisk et, et produkt, der, der er et, et høreapparat til begge ører, det man kalder binauralt høretab, der korrigerer fra mild til moderat og op til alvorligt høretab. Og den har den egenskab, at det er selvjusterende, så kvalitetsmæssigt kan man sige, at man kører en høretest ved hjælp af det, man kalder PureTone audiometer, så får man ens hørelse udmålt, så tilpasser apparatet ud fra den test, den pågældende forstærkning ved hjælp af en, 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 algoritme, som vi har indbygget, der hedder NAL, en L2, som er industri, kan man sige, standarden, udviklet af et, en organisation i Australien, der står for den største del af, af verdensmarkedet på det felt. Så det vi har lavet er faktisk et kvalitetsprodukt, der kan afhjælpe folks høretab på få minutter. Man kører det for typisk i håndkøb eller i en forretning eller online og får det sendt hjem eller tager det med hjem, kører høretesten og så er man egentlig op og køre og har umiddelbart en afhjælpning for ens høretab. Det vi så har udviklet yderligere er et, selvfølgelig i disse tider en app, der gør det let at betjene produktet. Det vil sige, at man kan se det lidt lettere, hvordan ens høretab er. Man kan gå ind og skrue på nogle justeringer. Og det er noget, som vi har igennem, lært vores, igennem vores test har lært, at det er noget, folk sætter stor pris på. Så man kan sige, at vi har stået i dag med et produkt, vi siger, at det er et, et, et produkt på samme niveau med andre kvalitetshøreapparater i, i det der midtfeltet inden for de kan man sige, typisk meget dyre, klassiske høreapparater. Det har så også det element, at det har genopladelige batterier indbygget, det vil sige, at der er ikke er noget vedligeholdelses med, at med, med der batterierne der hele tiden skal skiftes, og designet er netop som et headset, det vil sige, at den der stigmatisering, der typisk er, det er noget, man undgår med den her type løsning. Vores fokus er faktisk, som jeg sagde, indledningsvis i Indien, hvor vi så ekspanderer til andre lande i, i Asien. Og der er typisk nogle demografier og nogle makroøkonomiske betingelser, der gør, at vores løsning vil passe rigtig godt ind i de markeder. Men vi har til også selvfølgelig lært, at der sker ting rundt om i verden. Og i USA specielt kommer der en ny lovgivning. Forventeligt her i første halvår inden for det, man kalder otc markedet, det vil sige, der muliggør, at folk kan købe høreapparater i håndkøb som vores og få dem i princippet tilpasset selv gennem den indbyggede løsning, der er i produktet. Det er noget, der gør, at vi orienterer os mod det marked allerede fra næste år, og vi satser på at lancere et produkt, der er FDA-godkendt under de regler allerede til næste år i første halvår. Derefter går turen selvfølgelig til andre lande, hvor det er muligt også at markedsføre produktet, inklusive Europa, hvor der er lande i, kan man sige, der er store lande i Europa, der har øh, nogle, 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 betingelser i markedet, der gør, at vores produkt bør kunne finde god øh, grobund der. Og det er ikke kun i Tyskland, Frankrig og England, som jeg skriver her, men det er faktisk også i mange andre lande, også når vi kigger ud mod øst. Så vi har selvfølgelig en udrullingsplan, der gør, at vi fokuserer indledningsvis på Indien, men, men tager, kan man sige, de forskellige lande step by step derefter. Det team, som er med til at levere varen, kan man sige, er nogle folk, der allerede har dyb ekspertise inden for både børsnoterede virksomheder, men også internationale markeder og salg og markedsføring af produkter inden for både medtech og consumertech. Og jeg kan selvfølgelig på den øverste linje her præsentere vores bestyrelse, hvor man kan sige, at Paul Andres som bestyrelsesformand har erfaring fra børsmarkedet. I dag han sidder i en virksomhed, der hedder To som bestyrelsesformand. Og både Gitte og Elisabeth har erfaring inden for medtech-feltet. Gide er inden for, inden for nogle svenske virksomheder, der begge, begge agerer inden for farmaindustrien. Og Elisabeth har opbygget datterselskaber for blandt andet Gian og har været arbejdet i koloplast før. Peter Røbke er for nylig blevet nomineret som vores nye kommende bestyrelsesmedlem, og vi bliver indstillet til det selvfølgelig på den kommende generalforsamling den 13. april. Hossein øh, i midten på næste linje er, er grundlæggeren af Audiences, øh, har arbejdet med software i en menneskealder, vil jeg sige. Og jeg har kendt Hossein siden de begge to var i, i Audiences, eller undskyld, i, i, Nokia. Og jeg mødte ham for 3,5 år siden, hvor vi efter en hel del dialog besluttede, at jeg skulle også ind i virksomheden og hjælpe til med at, at bringe den ud i markedet. Catherine har jeg fornøjelsen af at arbejde med, også i Nokia, men også i andre virksomheder. Hun har en lang ekspertise fra markedsføring og, og, og brand management. Og som man kan se, så på den nederste linje, det er de folk, vi har haft fornøjelse af at kunne bringe ind i organisationen siden vores IPO. Folk med erfaring inden for både øh, hørebrætsindustrien, Henrik kommer fra Videx. Jesper kommer fra Bluetown, hvor han har øh, oprettet aktiviteter i Indien, blandt andet. Kenneth har kørt e-commerce-forretninger øh, igennem 20 år hos, blandt andet, Talmo, Oyster og Ikea Mobile og andre virksomheder. Og Christian har en lang track record, kan man sige, inden for user experience design, blandt andet for Nokia, senest for Nilfisk, og selvfølgelig en del over hos Audiences også. Og Raman, har tidligere oprettet daterselskaber for blandt andet Fonac og arbejdet for GN i Indien og har en stor erfaring for netop det marked. Så vi har, mener, at vi har skabt et team i dag, der virkelig kan levere på det, vi de siger, vi vil gøre. Der er selvfølgelig andre folk involveret også, og vi har nogle stærke partnere, men det er et team, der er til dagligt øh, agerer kan man sige, på virksomhedens vegne her i, øh, i ledelsen. Så man kan sige, for ligesom at, at opsummere uh, Audiences investment case. Vi mener, at vi har sigtet på et marked, der bærer utrolig store potentiale. potentialer. Det er et marked, hvor der er masser af folk rundt om i verden, der i dag ikke har en god løsning, men de kører rask væk mobiltelefoner og alt muligt andet. Og derfor vores prissætning på et par tusind kroner for vores produkt omregnet til de lokale markeder er noget, vi mener, millioner af mennesker har råd til og behov for at anskaffe sig. Der er en skarp stigning i hørtag verden over, og det gør, kan man sige, når vi kobler det sammen med det, jeg lige har beskrevet, så er der en meget stor mulighed for at skabe en ny virksomhed inden for netop det her felt. Så vores positionering, som vi kalder high quality, low cost produkter, mener vi er spot on, og vi har samlet teamet, der kan levere på den vare. Og som øhm, du sagde, øh, her til at begynde med, vi er jo børsnoteret på Nasdaq First North, øh, under symbolet AUDNS for Audiences. Um, og vi er utrolig begejstrede for den modtagelse, vi har haft, og den mulighed, vi har haft for at engagere os mere med vores investorer, og vi, vi glæder os til, til vejen frem. Og det var egentlig det, jeg havde samlet her for i dag. Det, det lyder rigtig godt. I er meget velkommen til at stille spørgsmål. Sten, jeg kan se, spørgsmålet lige dækker to områder. Det ene er sådan, ligesom det produktmæssige, fordi hvad kan man sige, vi er alle sammen vokset op med, med de store konkurrenter og de store drenge i klassen. Og så kommer de ja. og siger, at det kan I lave for 2.000 kroner selv i hele verden. Så det, det er nok den ene ting, du lige bliver ja. nødt til at fortælle lidt mere om. Kan I for eksempel drille de store? Ja, altså det, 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 kan man vel nok forestille sig, at, at, vi kan. jeg må bare også sige, at det marked, vi adresserer, er et, et, et meget anderledes marked. Når vi ligesom positionerer os i, i, i vores egen, kan man sige, tanker i hvert fald, så er det et marked, som ikke adresseres af de store aktører i dag. De ligger, kan man sige, i den, den, den øvre kvadrant med, med, med altså selvfølgelig høj kvalitet dyre produkter, men noget, som virkelig er, er noget, der kan hjælpe folks høretab gennem den konventionelle måde. Vi gør det på en, en anderledes måde, der gør, at vi adresserer et marked, som, som ligger langt væk fra, fra alt det, som de andre i princippet äh, agerer ud fra. Og um, reimbursement er ikke et issue for jer. Nej, det er det ikke rigtigt. Altså man kan sige i, i de vestlige lande er der højt tilskud i mange af de lande vi sigter på, er der ikke noget tilskud, så kan man sige at folk skal ud selv og bekoste det selv, eller så skal de have et familiemedlem der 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 kører dem et produkt. Det er faktisk en af de kan man sige use cases vi kigger på, at, at det er noget der typisk vil blive købt og, og, og sendt til folk fra en en sønder eller der der måske arbejder i et andet land. Det er det er noget af det, man ser meget ofte med den her type, type løsninger. Ja, okay. Og, og du er også nok nødt til lige at fortælle lidt om det her i USA, fordi jeg har faktisk bemærket, at der skete jo nogle ting i USA de, over de sidste 14 dage her, hvor, hvor, som også har haft en impact på jeres kurs i forhold til det her OTC-marked. Jeg ved ikke, om du lige kan, kan sætte nogle ord på, på den her udvikling i USA. Ja, nej, altså det, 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 det er svært at, at forholde sig til, til, til de her ting, øh, når man kigger på, på vores kurs. Jeg, jeg tror sådan set, at vores kurser været øh, adresseret af nogle, nogle ting, vi selv har meldt ud om, hvis jeg skal være helt ærlig. Okay, ja, specielt fordi vi, vi nylig har lanceret vores nye forbedret produktdesign, og vi har, vi har, vi har meldt ud, at vi indbygger, kan man sige, den nye løsning med, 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 med NAL øh, for, for at, at tilpasse apparatet via de der industriaccepterede normer øh, og andre ting. Så jeg tror ikke, det hænger så meget sammen med med det amerikanske. Nej, okay, jamen det er helt ja. fair. Fordi det er også et spørgsmål om, som investor, hvad er det for nogle nyheder, man skal holde øje med? Det er klart, ja. at deres første salg, og, og de ting, det, det giver sig selv. Men er der andre ting, man skal holde øje med, som ligesom kan, kan understøtte ja. det, det I siger? Eller, ja. Ja, også... altså, ja, ja, altså vores, vores år her i 2021, bliver jo præget af et ret tungt, nyhedsflow, fordi det er det år, hvor vi lancerer vores produkt, vi tager det til markedet, vi begynder at sælge de første enheder, vi begynder at lave, kan man sige, de indledende partnerskaber med de forskellige kanaler osv. Vi lancerer vores, vores, vores webshop og tilstedeværelse i Amazon og alle de her ting, det er noget, der kommer til at ske i af i år for os. Så, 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 det er egentlig, kan man sige, det, der kommer til at præge vores nyhedsflow ret gevaldigt. Um, yeah. Har du, kan har du sige, sat dato på første sal? Bare lige. Jamen det øh. er det, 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 det vi forventer i, i, i tredje kvartal, hvor, hvor vi har, har lanceret produktet og begynder at tage det ud i kanalerne. Ja. Og så. Der er øh, lidt, øh, undskyld, der er lidt spørgsmål til sådan en om, ja. hvad jeg kan, sige, om, kan man kopiere jeres produkt? Er der nogen, som øh, bare kommer ind og der spørger om Huawei og Apple, de ikke bare kommer og snupper det hele? Ja. Øh, jamen så, altså, øh, man, man kan sige, den, den her type produkter, der ligger jo virkelig meget i softwaren som med den type platform, vi arbejder med, er, er ret låst fast til, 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 til os som, som virksomhed. Det er ikke noget, man bare lige kan kopiere over. Selvfølgelig kan man altid blive inspireret som fabrikant af, hvad andre gør, men, men det er sådan en marked, der, der bevæger sig, kan man sige, hastigt frem, og derfor er der altid plads til virksomheder, der kan udfordre det eksisterende og, og være med på kurven fra starten. Um, jeg, jeg tror, som virksomhed med, med vores specifikke fokus på at lave produkter, der er virkelig gode til at adressere og høretab, der, der har vi den her positionering, som vi også prøver at, og at brande os omkring og være rigtig gode til at uh, og, og tage den position, som værende en, en hørevirksomhed, ikke en virksomhed, der laver kan man sige, alle mulige andre produkter også. Nej. Um, men, øh, um... så er der er en, der spørger her, om I har ja. brug for ny kapital, eller I har penge nok for nu? Vi har, vi har penge nok for nu, men selvfølgelig er planen, at i takt med, at vi træder ind på markeder som USA, så skal der selvfølgelig uh, investeres i at skabe den rigtige positionering, den rigtige platform i de lande. Uh, vi vil indledningsvis begynde at sælge uh, alt det, vi kan i alle de lande, vi, vi har adgang til, altså via e-commerce for eksempel. Så vi vil lære omkring en masse lande, men det er da klart, når vi skal ind i, i visse økonomier, så, så gør vi uh, så, så, så gør vi klogt i at, at investere i at skabe den rigtige, kan man sige, det rigtige footprint. Um, yes. Så, så det, er, det er plan, og det er, det er i korten altså til, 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 næste år, at der, der, der skal tiltrækkes yderligere kapital. Absolut. Der, skal, ja. der er en uh, sidste spørgsmål, det er, hvem producerer enheden? Jamen det er en, en, en svensk eget uh, producent, der har fabrik i, uh, i Kina og, og, et kompetencecenter inden for audio i, i Sverige og, og så videre, som har en lang historik i at uh, udvikle netop den her type produkter. Så um, ja. Tusind tak, fordi du var med, Sten. Ja. det var en fornøjelse og tak for spørgsmålene så går vi videre til